Jag tror vi kan göra så att de kommer ut. Ja. Ska vi se här. Kommer ut och går ut där och så börjar spela lite här ute. Någonstans här ute bara. Hvis de kommer ind i billedet? Ja, de kommer in hela vägen där nerifrån. Fra opgangen då. Ja. Och så går det ut här mitt ute, bara här ute någonstans. Ja. Och begynner att spela där. Ja. Nå, skal vi gå ned og lave Ja. Det er godt. Vi går derover, og vi er klar. Vi skal helt ned under indgangen, ikke? Så I kommer op. Okay, Michael. Tag den så, far. Hva? Tag den for far. Tag den for far. Kom her, Mads. Tag den for far. Tag den for far. Tag den så for far. Hvad? Og jeg mener også, du har begge to ret meget. Altså, jeg så, at i starten var det mest den ene, og bagefter var den anden meget inde i billedet. Jeg følger meget ofte Dans fornemmelse med de ting. At hvis han har lyst til at lave nogle billeder, så bliver de altid gode. Hvis han er sur over noget, så bliver det aldrig godt. Så på den måde tjekker jeg altid mine egne fornemmelser i forhold til hans temperatur. Men skal vi sige det der med bussen i Madrid, så at den er lavet i Pamplona? Ja, det er min fornemmelse, altså. Det synes jeg jo specielt, som de har menat. At de gør det for at ge os en bussresa. Ja, det er helt sikkert. Det sagde de. Får man en til, skal man ikke bede om 2. Nej. At opgive. At lægge sig tilbage. Læne sig tilbage. Dybt træt. Det er vel derfor, man ofte er syg. Ofte meget træt. Jeg kan næsten ikke tage mig sammen til at rejse hjem. Finde afrejsetidspunkt. Ordne billet. Jeg gider ikke. Det er fandme godt, når jeg ikke interesserer sig til fodbold, for fodbold til daglig, altså for satan, det er ikke en ærger til. Det er for meget, det er for lunefuldt på en eller anden måde. Så jeg bliver dårlig humør, når det går så dårligt. Men altså, Dan ser jo glad ud, han er godt tilfreds, han ved ikke engang, hvad der sker. Han siger skide godt, skide gode, intense situationer, ikke? Og til det dumme mål, de andre får. Jeg tænker virkelig, det er kraftedeme godt, at det daglige ikke følger med i fodbold. Altså. Jeg synes, det er for lunefuldt i forhold til cykelløb. Det er for lunefuldt.